Hej, jeg hedder Dorte, og jeg står bag Facebook-siden Dorte Berg Kærlighedsprovokatør. Lige nu er jeg i fuld gang med at lægge sidste hånd på mit 10-dages healingsforløb, Lær dit nærvær at kende, som starter på mandag. Og du kan stadigvæk nå at være med. I løbet af de her 10 dage, der vil jeg guide dig igennem en masse øvelser og meditationer, som har til formål at lære dig selv at dit nærvær at kende. Igennem healing modtager du en masse udrensning og energi igennem healing, som skal fungere som en form for udrensning af dit system, som skal bringe alt det her op til overfladen, som ikke længere tjener, så vi kan få det renset ud, og vi kan bevare en høj energi ind i os. Videoerne og lydfilerne er med til at guide dig til at bevare den her energi, så det ikke bare er en udrensning, du får, som virker i de her 10 dage, og du så efterfølgende ophober en masse energi igen. Jeg vil rigtig gerne lære dig at bevare dit system rent og i en høj vibration, så du i din hverdag oplever at være mere nærværende og er mere til stede i dig, fordi du kan holde ud at være nede i kroppen og kan holde ud at mærke dig selv, fordi at du er fri for alle de her spændinger. Jeg vil introducere dig for alle de redskaber, jeg bruger i min hverdag, i min spirituelle praksis, og jeg glæder mig rigtig meget til at introducere dem alle sammen for dig. Det her er samtidig mit introforløb, som jeg kører til en intropris på kun 400 kroner, som er lidt under halv pris. Jeg vil rigtig gerne udvikle mine forløb i samarbejde med dig som deltager, og derfor håber jeg på en masse feedback fra jer som deltager, så jeg kan tilrettelægge min forløb, så I får allermest ud af det. Så hvis du vil nå at være med, så skynd dig ind på min hjemmeside dorteberg.dk og læs videre eller læs mere omkring forløbet, og skynd dig at deltage allerede i dag, så du kan nå at få tilsendt den her krystal, som jeg sender til dig. Ellers må du have en rigtig god weekend, og jeg håber vi ses på mandag. Hej.